Og nu sidder vi jo her i din fine gogo. Ja, det er en fin og en god spektakel. Ja, det hører jo til. Det hører til en gogo. Ja, det kan man ikke lave om på. Fordi det er jo en to-taktmotor. Det er en to-taktmotor. Og den har jo kun to cylindre, så den vil jo altid larme lidt mere. Jamen, det er helt sikkert. Ja. I gamle dage, der isolerede man jo ikke bilerne så godt, som man gør i dag. Nej, og det kunne jeg også gøre, men jeg tror bare, det er svært. Så er det jo ikke længere originalt. Så er originalt, og det skal det være. Ja. Og den her, det var en årgang? Det er en årgang 59. Ja. Og den er på 400 kubikcentimeter. Ja. Hvad svarer det til i heste? Det kan jeg huske. Det kan jeg se jo med. Ja, skidt med det. Jeg tror, det er noget med 16. Ja. Men det er jo, altså, når man tænker på den tids biler, så er det jo en lille fantastisk familiebil. Jamen, det er fordi der. Den var nede i en prisklasse, så alle de kunne være med. Jamen, det er rigtigt. Ja. Den er kostet lige snart 9.000 som ny. Hvor meget? Snart 9. Ja. Ja, det er jo ikke mange penge. Nej. Og så har den jo kostet endnu mindre i Østtyskland. Nej, Vesttyskland. Er den lavet i Vesttyskland? Ja, det er en Vesttyskland. Hvad tror du, den anden koster dernede? Den har nok været noget billigere end her. Jamen, det ved jeg. Nej. Men den er meget hyggelig at køre i. Hvor langt går sådan en på literen? Cirkus. Det kører vi laver, så går den til 12-13. Okay. Og det er det med 3 eller 4 gear? Det er 4. Ja. Ja, men det er jo hyggeligt at komme ud og køre i sådan en lille gogo. Jeg har prøvet at køre i en gogo for mange, mange, mange år siden. Ja. Hvad det hedder. Men stadigvæk. Det er jo en bil, man ser tørvejr og det videre og så videre. Så det er jo ganske udmærket. Det er... Hvad så? Er gearkassen synkroniseret på sådan en? Nej. Nej. Men det mærker du. Nej. Altså, nu fik jeg jo lov til at få en køretur i en af dine gogoer. Ja. Det var en fantastisk oplevelse. Det vil jeg gerne sige dig tak for. Selv tak. Ja. Og det er jo, som jeg kan se udvendigt, en fantastisk fin bil. Og det er det bestemt også indeni. Og det er da en stor fornøjelse at opleve sådan en. Jamen altså, det er,
Der er lidt plads, og der er mødspedaler. Ja, altså, det var der jo. Dengang man byggede den slags biler, der tænkte man jo ikke på alt det med støjdæmpning. Nej, nej. Og selvfølgelig kunne man da lave en hel masse i den retning, og så er det jo ikke originalt. Så er originalt mere, og det skal være. Det er rigtigt, det kan jeg godt forstå. Men altså, det er jo en fantastisk. Det er helt utroligt, at I har kastet jeres kærlighed på de små søde biler. Endnu en gang, rigtig, rigtig mange tak for køreturen. Selv tak. Og tak for sludderen.